Velkommen til vloggen. Vi er nået til grænsen. Vi har lige købt lidt Max her. Vi skal ud og filme bryllupper, Fulde. Yes. Så ja, vi tager en lille roadtrip her i Sønderjylland. Vi skal overnatte ved, var det Ribe? Nej, sådan en, Rømø. Rømø. Var det på Rømø, ja. Den der campingplads? Okay. Vi har noget wurst også med kaj. Eller skulle købe sådan noget ketchup med kaj i. Det så også, der var en, der købte sådan en kæmpe vogn med det hele. Nej, jeg tror, vi springer de der pølser over. Yes. Nå, vi skal have pakket bilen. Kan vi jo have det hele, Fulde? Hvor mange kasser har vi købt? Vi har købt, i alt har vi jo købt sådan noget, 9 plus 15, det er... Jeg har købt 9 kasser, du har købt 15 kasser. Hvordan skal vi have alle dem derinde? Du skulle have haft anhænger på. Ja! Det kan der sagtens være. Masser af plads! Masser af plads. Det var dine. Der var også lige nogle af mine kasser i. Ja, med lidt vold, så. Det bliver en sænket vogn nu, ja. Mere end har du fået den sænket forvejen? Ja, det har jeg. Hold kæft, Marianne! Så er der sgu opmærksom. Satan, mig. Eller lige til næste uge. Ja, jeg er slut juni. Jeg ved ikke, at der kan godt drikke sådan i hvert fald 7-8 om dagen. Ja. Ja, så kan man selv regne på det. Oj. Oppa. Nå, hvornår var det, vi prøvede så? Var det ikke i USA, da vi var her? Det var da vi var i San Francisco. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Så jeg har faktisk ikke fået Subway siden. Og der må jeg indrømme, der var jeg ikke så imponeret. Nu har jeg bestilt sådan en, hvad hedder de? Et eller andet, jeg kan faktisk ikke huske. Ja, et eller andet burrito i hvert fald. Jeg kan bedre lide den her, end de der sandwich effects, synes jeg i hvert fald. Skal vi ikke til sæd, Fulde? Jo, jo. Hvis man skal til sæd, så skal man bare køre noget der. Jeg foreslog lige, Fulde, at vi kunne køre igennem Tønder. Der har jeg aldrig været før. Vi skal til Rømø nu, som sagt. Så kan man bare fortsætte lige ud her. Men vi drejer lige af ved Tønder. Og ja, så kan man lige se byen der. Der har jeg aldrig været, så det kan kunne lige være sjovt. Hvad, Fulde? Jeg tænkte, skal vi ikke tage til Blåvand, nu når vi... Hvor er du sjovere. Så er der lige sodavand her. Velkommen til. Jo, tak. Ej, hvor lækkert, hva'? Så er vi sgu kommet til Rømø. Det her, vi skal være det næste, hvad? Til på søndag. En sådan lille hytte her, som Fulde har lejet i forbindelse med vores lille bryllupsjob her. Og herinde, en lille rum, hvor Fulde skal sove. Men prøv lige at se her. ikke super lækkert, må man sige, men der er også lige et hår her også. Lækkert. Har du Fulde sådan en der? Han spørger om, at du kan låne den. Har du en? Jamen, jeg tror han... Nej, det er Svein. Danke. Danke. Hvad er der sket, Fulde? Vi sidder sgu fast. Nej, Ronny. Vi må lige grave lidt fri. Det var mere skærmen deroppe, han sagde, det var vigtigt. Fordi at, så kom vi sgu fri. Der kom lige en lokal og hjælper fri med en 4x4. Det var ret heldigt. Fulde fik lige kørt lidt for langt ud her. Så den skifter lige herude i det sidste anden af stykket. Der er ingen, der giver den gas derude, der. Der er en lokal drengerøv. Det var sgu her, hvor vi skulle flyde. God smæk på den der. Jeg tager lige det store objektiv på, så kan I se den, der ligger og kører race her på stranden. Vi skal ud og køre race, du. Ja. Jeg har fået lov at låne Fulde's bil lige til at lave lidt gejl. Lidt ballade. De billeder, jeg så før, det var Fulde, der kørte. Nu får jeg lov. Min drive. Og så sæt den, og så tryk en gang, så rammer den ned i sport, og så tryk en gang ned. Ja, sådan der. Yes, kør. Vi ses i de ordre. Så har det blevet bilplejetid på Lise Fulde's bil her, altså godt med sand inde i fælgene og ja, på lakken og sådan noget, så vi lige kørte ind på en, ja, en lille tankstation her. Også prøv at se modderne herinde. Og bare fyldt med sand overalt, Fulde.
har lige købt den her. Jeg har faktisk fødselsdag i morgen, så vi har købt den til lidt morgenbord i morgen, hvor vi kan sidde og spise lidt morgenmad hyggeligt her. Skal du have en kold Max Food? Det er din nederste hylde her. Okay. Har jeg lavet det så? Så kører vi frysepizza og retfærdighedsrytterne. Den har jeg glædet mig til at se. Så kører vi lige lidt laptop club, som i gode gamle dage. Lige sidder og redigerer vloggen. Mange fede optagelser ude fra at få den her strand på Rømø. Det er Rømø. Der er sygt mange, der brokkes over sidste gang, at vi udtaler det forkert. Rømø. Nej, det hedder Rømø. Rømø. Det er blevet sygt fede, de her optagelser ude fra stranden, synes jeg. Fulde har også lige fået lov at låne lidt af mine optagelser med det, vi filmer derude på stranden der. Sygt bad, ja. Ja, det er mega godt. Det er specielt den der, hvor du kører lige mod mig der. Har du ikke lige prøvet sengen derinde, Fulde? Wow. Er det en god madras? Skal jeg lige prøve den for dig? Åh, din tyk madras. Kæft, hva'? Der kommer du til at ligge godt her. Har du lukket også lidt mærkelig faktisk? Sådan noget, jeg ved ikke. Der er ikke nogen, der har skrevet beskeder i loftet. Det kan jeg tage. Kunne du ikke huske, når man var på lejetur i gamle dage, så var der altså nogen, der havde skrevet pik og kusse. Ring på det her nummer, så får du fise eller sådan noget. Var det dig, der gjorde det? Om det var mig? Ja. Ja, ja. Prøv lige at se, Kult. Er det simpelthen for ulækkert, det der? Nå, så siger vi godnat for Bamsebo Camping. Godnat, Fød. Godnat. Skal jeg lukke døren? Har du lagt den ned? Ja, det er det. Hvad, skal jeg lukke døren? Ja, jeg skal lukke min telefon. Vent lige, jeg skal lige have min telefon. Godnat. Godnat. Du skal slukke for lyset! Okay, man. Slap af. Fulde snorker sygt meget, så vi er meget godt, vi lige kan lukke her, tror jeg. Godnat. Hvor hyggeligt. Ej, altså, har du alt muligt lys herinde og alt muligt. Og det er powerbanken. Skidesmart. Godmorgen alle sammen. Så er det dagen efter. Vi har fået lidt søvn, eller Futter har sovet i hvert fald godt. Han snorker sygt meget. Han holdt mig vågen til klokken. Det er ikke 3:30, tror jeg, og sover eller sådan noget. Så jeg har nok fået en 3-4 timer i dag. Så jeg er dejlig frisk. Du er med. Du sover godt? Ja. Udover at jeg lå på søvn, men altså udover det, så går det meget fint. Det var dejligt. Det var nogle gode madrasser i nat. Ja. Så, men nu skal vi faktisk ud og filme og bryllup med et par timer. Så skal jeg bare lige have uploadet vloggen, og så kommer jeg ikke til at vlogge i dag, fordi jeg skal filme det her bryllup. Men i morgen, der har vi faktisk også lidt tid her. Ja. Så jeg tænker også at lave en vlog herfra, så der lige kommer to vlog for turen her i alt. Så, men jeg vil runde vloggen af. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt i dag, og husk at like og subscribe, og så ses vi om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.